godt voksne, I er gode til det. Så siger vi, hej med dig, du skal vi til at springe og danse. Når først vi går i gang, så er vi ikke til at stanse. Smak og fanta, la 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 la. Så er det noget med hænderne op over hovedet, også dem, der står ude ved siden, og så siger I,